Denne gang i Masti Krak på afvej. Ved hvem jeg er? Ved hvem han er? Se, jeg sagde det. Altså, jeg er kendt. Du er ikke kendt. Hvad er der i sådan en frøken her? Frøken? Det er sgu bare en sol. Ja, okay. Altså. Er du jomfru eller sådan noget? Nej. Den skulle man fandme tro med. Den smager mere. Jeg synes, det er fedt med din merch, at du laver din egen merch. Jeg synes bare, det er lidt ærgerligt, at du ikke selv kan passe dine t-shirts. Det var ligesom om. Der skal nok komme en dag, at dit ansigt kommer på en t-shirt. Ja. Lille ven. Mm. Havde du mere? Nej. Altid. Det er det samme. Altid. Se med over på min YouTube-kanal søndag kl. 15. Så tror jeg, hvis der også den er der.